Nu er det min tur. Hej, jeg hedder Jesper, og jeg er specialstuderende, og jeg skal fortælle om, hvad mit yndlings sociale medie er, og hvorfor. Mit yndlings sociale medie, det er lige øjeblikket Instagram, fordi jeg synes, det er rigtig hyggeligt, at jeg kan se alle mine venners billeder, og man kan hashtagge hinanden, og det er sjovt at hashtagge, så man laver nogle sjove sætninger, og det er sådan dejligt at kunne følge lidt med i sådan en lille hurtig indblik i ens venners liv og ens familie, så det var sådan set kort fortalt.